Hej og velkommen til elektroniktest. I dag der skal vi kigge på en Corsair Voyager Air 2, som er en transportabel trådløs NAS server, om man vil. Altså sådan en form for trådløs harddisk, som kom med en 1 TB harddisk, ser det ud til i hvert fald. Det satser der på, den gør, når der står 1 TB ude på den. Jeg tror ikke, der er vist ikke så meget at fortælle her udenpå. Jeg tror, vi skal prøve at have den åbnet, så vi kan prøve at se, hvad det er, der er i kassen. Sådan der. Så. Jeg synes, om den har haft en lidt hård rejse her. Kassen her. Se, til at starte med her, der har vi en manual. Ja, en manual, som der lige viser, hvordan man sætter den op her. Og så har vi en USB 3.0 kabel for at få lidt hastighed til den her også. Det er jo det nye, det er USB 3.0, eller nye og nye, det er det jo efterhånden ikke mere, men det har altså lidt anderledes stik, end det vi er vant til at se her. Så det var det, der lige var med i kassen her. Og ud fra vægten og bedømme her, så er den med harddisk indbygget i, så det er altså ikke noget, man skal ud og investere i ved siden af. Men det er egentlig bare en lille boks her. Der er ikke så meget i det. Så lad os se. Hvad jeg lige kommer til at se her egentlig, det er da, at der mangler der egentlig noget i kassen. Sådan vil jeg da umiddelbart mene, fordi at der er ikke nogen, der er ikke noget opladerkabel med til at oplade den med. Det er et spørgsmål, om den kan gøre det igennem USB også, eller hvad den kan. Men den følger ikke umiddelbart med. Men lad os lige kigge lidt på den her boks her. Den er sådan rimelig godt beskyttet her. Sådan der. Det er egentlig bare en, det ligner bare sådan en flytbar harddisk. Her i foran der har vi et wifi logo og et strøm logo og et opladningslogo, tror jeg det herovre det er. Og så har vi en tændt knap herovre. Det er jo sådan, at man kan logge på med sin mobiltelefon, kan man jo logge på den her, så kan man se film direkte fra den med sin iPad, eller hvad nu man har. Prøv at se, om der er strøm på den. Sådan der, I kan se. Den lyser orange her i, så der er nok ikke voldsomt meget strøm på den. Nu kan jeg simpelthen mærke, at harddisken spænder op herinde i. Den støjer faktisk lidt. Men jeg lige havde regnet med i første omgang. Men så burde jeg jo kunne gå ind med min telefon her ind i Play Store'en og søge Corsair. Sådan, så har vi det app, der hedder Corsair Voyager Air. Og det prøver vi så at hente. Så skulle jeg gerne kunne få adgang til alle mine ting her. Det ser så ud til, at telefonen den for første gang nogensinde lige valgte at fryse der. Det har jeg ikke døjet med før. Og den er i gang med at installere appet her. Så det prøver vi at åbne. Nu skal jeg nok lige have tændt for mit wifi her. Og så skal jeg garanteret også ind og logge på den her. Åh, lige for at vise jer, så er der altså en knap herovre ved det wifi logo der, som man lige skal trykke på. Så prøver vi at se, om vi kan finde den anden. Så kom den op og hedder Voyager Air. Så prøver vi at logge på den.
Så er den tilsluttet. Og så prøver vi lige at gå ind og finde det her app igen. Hvordan det så blev af. Nå. Jeg synes altså ikke, det jeg kan finde igen. Vi prøver bare at åbne det herindefra. Og så siger den, der er ingen devices attached. For jeg trykker på en hel masse her. Prøver lige at gå ind og lukke det her igen. Så. Nu finder den så her, at jeg har fået en IP-adresse her på Voyageren. Og så er der ellers bare hul igennem her til alle de ting, man nu vil have her på. Så kan man altså tage med USB-kablet her og sætte den til computeren, og så kan man så overføre sine ting til harddisken her. Lad os se, der er lidt menuer også. Heroppe der kan man skifte navnet på den. Man kan se batteriniveauet på den. Man kan se network status connected. Og at der er en bruger på. Så har vi firmware update her. Internet passflow, det kan jeg så åbenbart lave her. Det kan jeg gøre sådan der. Så hvis den vil det. Det er egentlig sjovt, den siger det. Så siger den, at det skal være et... siger, at den har brug for et password for at kunne logge på, og det kan jeg så åbenbart ikke få lov til at give den. Så firmware, det kan jeg så ikke tjekke lige nu. Det var så wireless password, så har det været password på, og wireless channel 5, og app version, så man laver noget logout, noget media library, så kan den bygge op med media library, tror jeg, med billeder og sådan noget. Og man kan sætte den op som DNLA-server og library DLLA startup og noget her. Vi har noget cloud, så man sætter den op til Dropbox og Google Drive. Det er også meget smart. Så man kører noget debugging mode og sådan noget. Det var lige settings herinde. Så kan man se aktive overførsler her. Og man kan se, hvad der spiller nu. Lad os se, hvis man trykker hernede, der sker ikke noget, eller hvad? Jo. Så kan man så se, at man kan så skifte imellem, hvis man har flere Voyager-enheder. Så har vi videoer, musik, fotos, dokumenter, og så kan man gå ind i folders, downloads og recent. Og folders herinde, der kan man selvfølgelig gå ind, der skal jo laves nogle mapper og noget, før man kan bruge det. Men det var vist en hurtig gennemgang af det første af Voyageren her. Nu skal jeg lige have prøvet den lidt af, og har fundet ud af helt præcis, hvorfor det er, at jeg ikke kan få lov til at skrive password ind i den og sådan noget. Det vil nok være en rigtig god idé. Sådan at komme til at logge på det trådløse netværk her, det vil nok være en god ting også, jo, sådan at jeg kan opdatere den, hvis den kører med en for gammel app-version. Så skal jeg selvfølgelig også lige undersøge, om der egentlig burde have været sådan et kabel med heri. Vi ser, om der står noget om... Ja, der står faktisk ikke noget om, at det følger med, det opladekabel der, så den skal nok oplade igennem USB 3.0 her, kan jeg forestille mig. Så der mangler alligevel ikke noget til, jeg synes bare, det virker mærkeligt, at der ikke er en oplader med hertil, eller en strømforsyning med hertil. Det har nok ikke ødelagt deres budget fuldstændig at sende sådan en med. Men det var lige en hurtig unboxing og første gennemgang af appet her, og så vil jeg gå i gang med at bruge den, og så vil jeg skrive en anmeldelse af den senere. Tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe. Hej.